Alright, hvad så alle sammen? Hjertelig velkommen til endnu en England vlog, London vlog, whatever. Vi vil lige kalde dem. Jeg er på vej lige nu til det der praktiksted der, fordi jeg skal møde der kl. 10, og jeg er måske lidt sent på den, og nu kommer lidt for sent ud døren. Men jeg skal finde ud af, hvordan jeg kommer hen. Jeg har den her travel app her, men yes. Det finder jeg lige ud af. Jeg får lige taget det tog der, og så hopper jeg over på min praktikplads igen. Jeg ved ikke lige, hvornår jeg kan opdatere igen, fordi som sagt, den her praktikplads her, så ved jeg ikke lige, hvad jeg skal nu. Men det finder jeg ud af, det kan også være, at jeg skal være i den praktikplads alligevel. Det finder jeg ud af i dag. Okay, nu er jeg lige kommet ud af bussen. Jeg skulle stå mig på den forkerte platform der i morges. Så kunne jeg ikke nå mit tog. Jeg tager en bus i stedet for. Det kunne jeg ikke finde ud af. Nu er jeg så på vej op til der, hvor jeg skal have praktik. Det går godt, det her. God start på første dag. Den er helt galt, guys. Den er helt galt. Klokken er sådan cirka 16, og sådan, og jeg er først lige fået fri. Det er som sådan ikke et problem, men hele dagen i dag har jeg bare skulle sidde og blandt andet åbne nogle kuverter og så sortere dem, fordi det er sådan en fotofirma, sådan en skolefotofirma, kan man sige. Så jeg skulle sidde og sådan retouch billeder. Så skal vi se fodbold, Rigter? Nej. Er du klar? Nej. Hvorfor ikke? Jeg skal se fodbold. Hvorfor skal vi se fodbold? Fordi det er lort. Nej, tageligt sagt. Jamen, jeg skal i hvert fald ind se fodbold. Vi skal lige have en aften først. Vi er fuldstændig faret rundt i det her metrosystem her. Så skal vi ind og se bolden, var Axel Amander? Ja. Skal vi ind og have en bajer i nakken og så rive noget dilder? Jeg håber lidt, at vi skal have en bajer i munden. That's gay, and you need to miss me for that. Hvad siger du så, Axel? Så er vi fandme ready, er vi så, boys. Vi mangler bare lige bajerne. Hvor er 81? Satan, Søren, så er vi fået. Aner ikke, hvem nogen af dem mærker i det? Ja. Gør du det? Ja, sådan er med det mundbrug. Ja, men altså, har du set holdet spillet før? Åh, nej. Ah, nej, altså. Jeg mødte faktisk nogle danske fans herude, så skud ud til dem, der faktisk var her. Jeg ved ikke, hvorfor der var nogle danske. Der var legit danskere herude for at se den her kamp her. Og de har tørklæder hele svineriet. Kevin, skulle vi have sodes? Så sodes? Så nu skal vi også lige holde tempoet ned, ikke også, drenge? Vi skal også lige. F i chatten. Kan jeg få noget F i chatten? Det var en fodboldspiller eller sådan noget. Jeg tror nok en lokal fodboldspiller. Jeg ved ikke, hvorfor han er fed, eller om det er ikke bare en gammel fodboldspiller. Ja, det er en gammel legende. Det er en gammel legende, ja. Så folk lige klapper. For i stedet for 1 minuts stillhed, så er det 1 minuts klapperi. Penge, der er respekt. Og kæft, så bliver det uafgjort, mand. Hvad fanden er det for noget, vi skulle odds? Lort af kamp. Hvad fanden dit store brød? Vi kan se ned på græs, altså vi havde allerede et resultat, ikke? Og der er et 0, og der er et 0, så det havde vi allerede set på forhånd. Den der målmand, den skulle nok den kunne vi godt have forudset. Ny dag og så videre. Jeg er på vej ned på mit arbejde lige nu, og jeg skal derned til en møde. Jeg skal ned og snakke med ham der, chefen, der er en times tid, og snakke det. Jeg skal ud og tage nogle billeder, og så skal jeg ud og mødes med en, som jeg godt kender. Så lad os se, jeg kommer i gang. Okay, jeg har fået besked på ham der, min chef, der jeg skal ud og tage nogle billeder af nogle ting i London. Jeg har sådan fået fokus på sådan noget Greenwich og Peckham. Jeg skal ned og mødes med en i byen nu, så vi får se, hvem der er. Så, prøv at se. Åh, oh, shit, der er sol, mand. Prøv at se, hvad jeg har fundet. Hello. Hello. Hallo. Hvad er det der? Det er en flipskærm. Nej, de der vakuum. De der små puffer der. Ja. Det er sådan en vindfilter. Hold da op. Så er man imponeret, hva'? Vi har været på Starbucks lige for noget 10 minutters tid siden, og nu går vi sådan lidt rundt om London. Men det er bare sådan, alting er bare pakket ind, hvilket er sygt nedtur. Ja, der er ikke så meget sig. Big Ben, det er bare sådan en kæmpe stilas med ur på. Så det er ret nederen. Nu har Christine lyst til pizza, så jeg tænker, vi skal have pizza. Ja. Eller hvad? Ja, det synes jeg også. Ja. Du har ikke noget stedsans, eller hvad? Jeg tror, vi skal den der vej, fordi vi tror bare, vi er gået lidt i cirkel. Jeg ved, at en femmer på, at jeg er blevet baitet. Jeg bare skal sidde og spise to pizzaer selv. Nu går på toilet, siger hun. Jeg har bare i min task. Jeg skal bare lige passe på, at jeg kommer tilbage. Det er jo valentine i morgen. Vi har også aftalt, at vi skal mødes i morgen, men jeg har sådan en ting. Nu skal jeg lige se, om man ikke vil være min valentines date. Så blev du i spansk mundtligt. Fik du det? Han skal slappe af, mand. Er vi enige? Nå, vi er lige i gang med at få en lækker pizza her. Og nede i min taske også. Hvad så? Vil du være min valentin? Skal jeg sige ja nu, eller? Om du skal sige... Jamen, det vil jeg da foretrække. Okay. Vi har lige været nede og tage nogle billeder nede. I hvert fald, vi har været nede og tage nogle billeder nede ved havnen. Og jeg vil bare sige, at hvis I ser nogle rigtig fine billeder på Christines Instagram, så er det nok også rigtigt nok. Men jeg har også taget nogle af dem, så hvis de nogensinde kommer op, det ved jeg ikke. Hvis du ikke kan lide dem, men jeg synes, at de bliver meget gode, fordi selvfølgelig, det er jo fotografen, der gør det meste på sådan et billede der. Du fik også at grine. Jeg fik det.
Fordi jeg ser grin. Ja, men det er også godt. Du skal ikke have det rigtige smil, vel? På Instagram, der er det der... Det er det der fake smil der. Ja. Ej, du ser da ellers sød med det rigtige smil, jo. Nå. Nå, friendzoned. Nå, men i hvert fald, vi ved ikke lige helt, hvad vi skal give os til. Hun tog også nogle billeder af mig på mit billede op her. Tog også nogle billeder. Det er mig, der har gjort det. Ja, det er dig, der har gjort det. Og det var på mit store kamera. Så nu må vi se, om det bliver god eller ej. Som sagt, det er mest fotografen, der gør noget forkert der. Så hvis de ikke er gode, så er det din skyld. Så, men vi skal finde ud af, hvad vi skal. Som sagt, lige været op at spise, og Vi er bare gået, mand. Så vi sidder og forbrænder pizzaen. Men det var sygt god, mand. Hvad hedder det sted der? Vi skal lige anbefale det. Presso eller P-R-E-C-O. Parasso eller sådan noget. Presso. Noget af det sted. Parasso. Så noget af den stil, men sygt godt pizzested ligger op i det der Trafalgar Square eller... Men det ligger mange steder. Det ligger mange steder, ja. Men den virker på det op i det der Trafalgar. Og de har bare den perfekte pizza, fordi... Tynd bund, sådan en pizza den skal være. Der er slet ikke no bullshit. Der skal være alt det dej der, det gider man ikke jo. Det er bare kedeligt. Det var dej, det var mel og vand. Det er ligesom flormelis, bare uden floren. Og kun melis med vand. Altså, så ja, vi ses lige om lidt. Så er vi på vej op igen. Ja, det er det. Så husk altid, godt budskab. Når der altid er nedgang, så er der også altid opgang. Fordi når først døren kommer ned, så skal der også op igen. Det er selvfølgelig kun, hvis du er med metroen, eller du er sådan med undergrunden eller sådan noget. Ja, jeg har en point, så. F i chatten. Jeg råder under tøffen. F in the chat. Kan jeg lige i prøverummet her engang. Jeg har lige fundet nogle to fede trøjer for Guess her. Jeg tænker, jeg skal på, så... Trylletricks. Så jeg ved ikke lige helt. Den var også meget chill. Også behagelig. Så den... prøv lige den anden. Den var også meget dope. Ja, bror. We're gonna take that. These two. Ja, så er vi to, altså. Brugte du hovedet studiejob? Er den i Urban Outfitters? Nej, jeg havde ikke mit studiekort med. Jeg havde mit. Så du brugte det? Ja. 40 kroner-ish, jeg kan ikke. Sgu da dyrt, mand. Det er ikke for det her. Du kan få en burger på McDonald's for det. Ja. Fire endda. Det er ikke særlig make-up. Du behøver ikke make-up, eller jo, det gør man så, hvis man får bums. Ej, den skal jeg tænke over. Skal vi redde? Livredder. Nu skal vi til at sige farvel til min Valentinsdate. Hvorfor? Hvad er det, hvis vi begynder at køre op? Og nøjerne alligevel, det må du ikke sige. Hvis vi bare begynder at køre op, mens vi går ned ad den. Men vi ses, Musse. Ej, lige du filmer mig nede. Eller gør du det? Det er meget bedre, så der. Årh, dit hår, det flagrer bare i vind, mand. Kæft, mand. Ses. Vel. Ej, du er mindre end mig. Nå, sødt. Jeg bukker mig. Du bukker dig? Ja. Og det er ikke første gang. Hey. Tavligt. Nej, altså. Rigtig. Så er Maja Fredflex lige på gode gamle hårdrock. Fuck dig, Max. Er du på nettet? Jeg er på nettus. Optur. Når vi har fået sådan en menu her, fordi vi åbenbart er en gruppe, så skal man have noget bestemt for det, der står her på. Du har betalt mere, mindre, men så er også der kommer til at betale mere, mindre. Mere, mindre. Dem, som så før afleverede meget, som så nu afleverer mindre, ja, de afleverer så mere, mindre, end dem, som så før afleverede mindre, som så nu afleverer mere, mindre. Mindre. That's how mafia works. Fuck, de er nærige med fritterne her i England, mand. Fandme ikke okay, Frederik. Det er sygt nærige med fritterne. Er du tilfreds med den portion på fritter? Prøv at sige, jeg kan med den her portion fritter her. Det er fandme ikke ligesom spiret i Aalborg. Nej, kæft, din idiot. Er vi tilfreds, Frederik? Ja, det synes jeg sgu ikke. Det er fandme til krigen. Vi kunne kun vælge på sådan en limited menukort af den burger, vi fik. Der var et salatblad, et tomat, to skive ost, og så en bøf, og så en kold bolle. Det var godt nok wax, og det var kun sådan, der var nogle andre ting, vi også skulle vælge, men det var fandme en wax cheeseburger. Hvad man ikke kan anbefale, det er at lave sådan en bestilling på en gruppe inde på Hard Rock. For det kan de fandme ikke finde ud af. Vi sidder heller ikke sammen. Folk sidder derovre og sidder spredt. Så folk sidder sådan spredt. Jeg bare ikke mene det her. Har den gået på spiret i Aalborg? Ja, det... Ja, der var det gået fuld hjem. Det var her med helt andet. Det kan jeg lige sige. Det var ikke fedt, når man er sammen, og så sidder vi engang sammen. Det er sådan lidt. Og vi har også kun fået mulighed for at bestille de her bestemte menukort. Meget limited. Det er et nej herfra. Nej, jeg tror ikke. Nej, eller? Ja, jo. Jo, men nej. Altså, ja, men nej. Men så nej. Men nej, men ja. Men så
så igen, hvis man så siger ja, så er det jo et nej. Men nej, det er det jo så ikke. Nej, jo, men nej. Ja, jeg kan godt. Nej, men nej, Kæft, jeg havde bare en tung pung ligesom dig. Det er nedgang. Rigtigt, vi kom hjem efter ved at spise, og jeg tror, at det var alt det for den her vlog her, fordi der er sket så meget i dag og i går. Så tænker jeg bare på det sammen til en vlog, og så kan jeg også lige få den her ud til valentinsdag, fordi jeg laver lige tidlig valentinsdag, så skal det da også lige gøre, som man lige kan time det på. Så i hvert fald glæder valentinsdag til alle sammen, hvis I har nogle kærester som mig, så ikke har det så dårligt, fordi mig er rigtigt, vi har heller ikke nogen damer, er det rigtigt? Så vi er single, altså, så må vi bare have valentinsdag også, tror jeg det i morgen. Ja, der er det mig, der køber chokoladen. Jeg har nogle penge. Så Det er dig, der giver ydelserne. Så giver jeg servicen, eller? Nej, det er fandme det lige omvendt, det kan jeg ikke finde noget andet. Vi ses i min næste video. Hey.